velkommen til dette femte folkemøde. Velkommen til Allinge. Velkommen til Bornholm. Lad os lige prøve at høre, hvad Carsten Worsøe, som er radioanalytiker, og som har det firma, der hedder Radio Analyzer, hvad han siger om det danske radiomarked, og hvordan det er skruet sammen. Det danske radiolandskab er fortsat præget af stor ensartethed, og de store kommercielle radiostationer har generelt 60-80% af musikken i primetime til fælles. Det gælder også P3 og P4, der i primetime rykker nærmere midten af feltet, mens eksperimenterne i højere grad ligger i ydertimerne, ikke mindst på P4. Det er ikke en anklage mod radiostationerne. De laver den type radio, der bedst kan betale sig. For de kommercielle, i meget konkret form af, at de ikke får underskud mod luk. For det er, at de opfylder de krav, der er stillet i public service-kontrakten. Retter man blikket mod England, ses et radiomarked med betydelig succes på digitaliseringen, samtidig med, at der er så stor en diversitet, at man kan høre en kommerciel taleradio på LBC og høre XFM, der er yngre og mere progressiv end BBC's tilsvarende Radio 1. Alt dette peger på, at en visionær politisk styring på det overordnede plan er et gode, mens en detaljestyring og byråkratisering medfører ensartet radiomarked. Den debat, vi har brug for, har efter min mening to hovedpunkter. For det første, hvordan lyder dansk radio i 2020? Er der mangfoldighed eller klumpspil på midtbanen? For det andet, hvordan skabes de økonomiske rammer, så det er så attraktivt at søge udbydende digitale frekvenser, at der aldrig er en frekvensledig? Så Lars Kirkegaard fra Terracom, hvis vi nu prøver at rette blikket frem mod 2020, hvor mange radiokanaler vil der så være plads til? I dag der er det jo sådan, på FM der er der plads til 6 landsdækkende kanaler. Men nu er det sådan, at politikerne har truffet beslutninger om en digital en køreplan for digital radio. Og der bliver der jo åbnet op for en masse ny kapacitet. Altså alene på lokalradiosiden, jamen der bliver der jo plads til over 200 lokal radiokanaler rundt omkring i landet. Og på landsdækkende radio, der vil der blive plads til over 30 landsdækkende kanaler. Det er altså en femdobling i forhold til det antal, der er på FM i dag. Og der er ingen tvivl om, at det er noget af det, som har manglet i forhold til, også det, Carsten Worsøe siger, at man har været tvunget til at sende med nogle meget brede formater, fordi at man har haft begrænset frekvenspladser og begrænset antal kanaler. Fordi på radiomarkedet, så er frekvenspladser, det er faktisk ligesom butikslokaler. Man skal have et butikslokale for at kunne komme ud til lytterne, eller for at kunne få fat på kunderne. Man skal have et butikslokale, og man skal have valgfriheden. Altså ligesom man kender valgfrihed på internettet, jamen så og på netradio og netmedierne, jamen der er valgfriheden i radiomediet. Det er jo udtryk ved, at du kan vælge, at du har flere kanaler at vælge imellem, og dermed også kan vælge nogle mere nichepræget formater. Jørgen Ramskov, direktør for Radio 24/7. Du har en baggrund fra TG-mediet, og har jo siddet der og prøvet at tilkæmpe jer en plads på, eller DR, være ansvarlig for DR's tv-kanaler. Og hvis du nu tager den erfaring over på radiomarkedet, og med dine erfaringer på Radio 24/7, hvorfor er det altså svært at skabe plads til en nyt radiokanal i Danmark, og virkelig få gennemslagskraft, og i virkeligheden konkurrere mod din gamle arbejdsplads, som var DR? Jamen, der er vel to grunde. Den ene er, at der har været en frekvensregulering, som nu kalder det butikslokale. Det er jo rigtigt, at en af grundene har jo været, at man ikke har kunne få butikslokale, medmindre man fik tilladelsen af politikerne. Den barriere er jo ved at forsvinde, fordi nu kan man jo lave en netkanal, og det behøver man ikke at spørge nogen om, og det er jo meget godt. Altså, det synes jeg personligt er fint og udmærket. Så får vi jo i hvert fald på den del af det mangfoldighed. Det andet er jo altså, at vi glemmer nogle gange, at vi er 5,5 millioner mennesker. Det er det samme som i Greater Manchester Area. Og når vi ser på, hvor blomstrende radiomarkedet er i London, jamen der er jo en radiokanal i London for polakker. Og selvom det er populært at importere polsk arbejdskraft, så tror jeg simpelthen, at der er nogle grænser kommercielt for, hvad vi kan bære i det her land. Det skal jeg ikke blande mig så meget i. Det er dem, der skal tjene penge på, der skal blande sig i det. Men jeg tror bare, det er lidt forkert at male det der billede op, at hvis vi havde alle de frekvenser, vi ville, så ville vi også have en milliard radiokanaler, som ville kunne løbe rundt. Jeg tror på en kæmpe mangfoldighed af folk, der brænder, af folk, der er ildsjæler, som laver soltone jazz radiokanaler på nettet og alt muligt andet.
Jeg tror, at ideen om, at vi får et meget stort blomstrende kommercielt radiomarked i Danmark med meget, meget specialiserede kanaler, det har jeg svært ved at se, men det er min indgroede pessimisme omkring, hvad 5,5 millioner mennesker kan bære rundt af kommerciel aktivitet. Ikke? Men jeg synes, det vigtigste er, at man også på det, der hedder FM og DAB, holder op med at regulere så meget fra politikerne og giver plads. Man kan være lidt grå og sige, uanset hvad politikerne finder på der, så er nettet kommet for at blive, og nettet gør, at du kan lave en radiokanal, hvis du har en computer. Og det er jo også det, vi ser. Det er jo de sidste radiokanaler, der er kommet til i det danske marked. Det er jo netkanaler. Det er jo Ekstrabladets kanal, og det er, nu har jeg glemt, hvad den hedder, men musikkanalens, Mikk Ammentofts musikkanal. Ikke? Det er de sidste to radiokanaler, der er kommet, og de interesserer sig jo ikke for politisk regulering af frekvenser. Jo, det gør de jo så, fordi de vil også gerne sende på DAB, faktisk. Ja, men jeg mener bare, at de gør det altså for 10 år siden, eller for 15 år siden, så ville de have stødt ind i muren, og ikke kunne komme i æteren. Nu kan de komme i æteren. Det er klart, de ville hellere have nogle andre frekvenser, og det håber jeg, der kommer, og der er jo flere frekvenser nu. Og den der diskussion om frekvensbegrænsning er jo på vej til at forsvinde. Ikke? Den har jo herret i danske radio. Så den her Jørgen Arbo-Bær fra Enhedslisten og flere andre ryddet af vejen her den sidste mediepolitiske periode, fået fjernet frekvensbegrænsning. Ja. Så nu er der faktisk åben marked. Jeg ved ikke, om Jørgen er ingeniør, men det er jo det er jo også nok noget med teknologien, der har gjort det. Men de politiske begrænsninger, der har været. Ja. Men stadigvæk, I på Radio 24/7, så gjorde I jo, altså I gik op imod det, som Carsten Worsøe, han påpeger her. Altså det klubspil, som der var, er på midten i dansk radiomarked. Altså I tænkte nyt og fandt en ny bane at spille på. Men det er jo fordi, kan du genkende det, som Carsten Worsøe siger, at der er et klubspil? Og det skal man også gøre. Altså det er jo absurd at få udleveret de der 745 millioner kroner, vi har fået over 8 år, og så prøve at lave det samme, som P1 laver. Fordi P1 er der, og P1 har, og det mener jeg som min gamle arbejdsplads, også mange, meget store kvaliteter, og det ville da være fuldstændig idiotisk at gå ud og lave det samme som P1. Så hvis det skal give mening, så skal man da netop sige, hvad er der ikke i markedet? Så er der en anden ting, der skal give mening også. Det er jo, at det kan godt være, der er noget, der ikke er i markedet, men det er så smalt, som man ikke skal lave det. Altså, selvfølgelig anerkender jeg, at hvis man får de penge fra staten, så er det også fair, at staten på et tidspunkt banker ind på skulderen og siger, er der nogen, der lytter i den anden ende? Men selvfølgelig skal man tænke ud i kanten og alternativ til det eksisterer, ellers giver det ingen mening. Marianne Bukke-Silkoff? Du undgår jo ikke, at mangfoldighedsbegrebet også bliver et rettighedsbegreb. Var det symbolsk omkostningstungt at starte en ny radiokanal, så ville der være flere nichekanaler og 12-tonjazzkanaler og hvad du tænker på. Men hver gang, at man skal hive en halv million, en hel million op af lommen for at starte kanalen, uden du ved, om den er kommercielt bæredygtig, så sætter det jo en begrænsning på mangfoldigheden, uanset om der er masser af kanaler at lave dem på. Men mikrofonen er en god idé. De rettigheder, du snakker om der, det er musikrettigheder. Musikrettigheder. Ja, men det er jo en anden type regulering, så i virkeligheden. Ikke? Ja. Ja, men det er rigtigt. Jørgen Arbo-Bær, er I opmærksom på den begrænsning, som der ligger i, at Koda og Grammix, de faktisk begrænser udfoldelsen af det danske radiomarked, og dermed en kulturel mangfoldighed? Ja, vi ved det, når vi snakker lokalradioer. Lokalradioerne, de har svært ved at have så mange taleprogrammer, som vi oprindeligt havde besluttet. Heldigvis har det været høring, og det betyder, at jeg tager det op lige efter valget, fordi det er vigtigt, at lokalradioerne skal være en del af radiobilledet over det hele. Så det tror jeg, vi skal gøre mere ud af. Man skal også huske på, at vi har jo så lige udsat lukning af FM. Det synes jeg er godt. Ikke mindst for bilejerne i det her land, altså de gamle biler, de har jo ikke, de har jo ikke noget DAB-radioer. Så jeg synes, det er vigtigt, at vi udsætter det sådan, så at det først går over til 100% DAB-radio, også i fremtiden. Så tror jeg, at vi skal have en ny beslutning om et par år. Ikke? Så jeg synes, det er den bedste måde, vi gør det på, fordi det er vigtigt, at alle folk, der gerne vil lytte på radio, kan lytte på radio, og det synes jeg er vigtigt. Lars Kirkegaard, kan du genkende det billede, som Jørgen Ramskov og Marianne Bukke-Silkoff taler om her, og siger, at vi har virkelig en meget mangfoldig radiomarked, men der er selvfølgelig nogle ekstreme nicher, som 12-tone musik og alt sådan noget, som har det lidt svært. Rettelse, jeg sagde ikke, vi har et mangfoldigt, jeg sagde potentiale for at få et mangfoldigt af dig. Okay, så lige at udfolde det lidt. Jamen altså, så hvad er det for et hul, du ser? Hvad er det for nogle huller, du ser i dansk radio? Jeg siger på, hvad nicher er. Jeg siger bare, at de teknologiske begrænsninger i at lave radiokanaler er i færd med at forsvinde, og det gør jo, at man kan lave, både fordi der kommer flere DAB-frekvenser, men også fordi nettet er der, så er det muligt at lave flere kanaler. Men det er da rigtigt, at det er da meget domineret af DR. Det skal man jo ikke udelukkende, altså det skal man jo ikke bebrejde DR, for de gør et dygtigt job. Altså så kan man bebrejde politikere, de har for længe om at regulere op. Så der er ikke vild mangfoldighed med det, jeg sagde. Det tror jeg kommer.
Men kan du ikke prøve at udfolde lidt, hvad er det for en mangfoldighed, som du synes, som du kunne ønske dig, altså som borger i det danske samfund, at der var på radiomarkedet? Hvordan kunne radiomarkedet bidrage yderligere til den kulturelle og demokratiske mangfoldighed? Det kunne den jo være flere lavere radiokanaler, men jeg står ikke her og siger, at der skal være en kanal for landbruget, og der skal være en for... på Radio 24/7, så siger jeg, at der skal være en for kaninavlerne. Nej, altså det må folk jo dybest set selv finde ud af. Altså, det der er interessant, det er der muligheder for at etablere de her kanaler, og så må markedet jo faktisk afgøre, er der nogen, der gider at lytte til dem, og kan det så fungere. Jeg skal da ikke i gang med at sige, at jeg synes, der skal være en for bilejere, og der skal være en for dit, og det må FDM og bilejere finde ud af. Men det kunne du jo godt gøre, for nu er du jo radiodirektør, og sidder med en indholds... mennesker, der kan lave indhold, og har en publicistisk tilgang til, til mediet, så du kunne jo så godt sidde og kigge, og gør I det hos Radio 24/7, sidder I der og kigger, siger, at vi kunne faktisk godt lave den radiokanal, og den radiokanal. Ja, det gør vi bestemt, men vi er jo ret stramt reguleret, forstå på den måde, de penge, vi får, de skal bruges til noget bestemt, og det må vi ikke klatte væk til alt muligt andet. Så hvis vi skal etablere andre typer af kanaler, nu skal det ikke blive alt for virksomhedsteknisk, så skal vi faktisk lave et helt nyt selskab, der skal lave det. For det selskab, der laver Radio 24/7, de får penge til at lave Radio 24/7 og ikke andet. Men det er da klart, at vi selv kigger på markedet, og den dag, der bliver nogle muligheder, så kan det da sagtens være, at vi etablerer en kanal. Men det gør vi jo så at tjekke af, om der er nogen, der vil lytte til det. Og så hvis det ikke er det, så må det jo dø igen. Lars Kirkegaard, kan du genkende det klumpspil, som Carsten Worsøe han beskriver? Jamen altså, jeg er fuldstændig enig i, at det er jo klart, at med den begrænsede kanalplads, der har været, jamen så har man jo gået ud med nogle brede formater, det kan jeg godt forstå. Men det er jo meget sådan målrettet mod de 20-50-årige. I stedet for at komme med nogle mere nichepræget kanaler, hvilket jeg mener, der er potentiale for. Men der er som også du siger, Jørgen, ikke? Der skal man lade markedskræfterne råde. Men lad da markedskræfterne prøve det af. Det er jo der også, der kan opstå innovation og så videre i forhold til nytænkning af nye spændende formater. Madkanaler, sundhedskanaler, hvad ved jeg. Det må det jo vise, om det kan flyve. Det, der i hvert fald er vigtigt, det er, at man nu har mulighed for at tilbyde de her ting, og man ikke har været låst fast på begrænset antal frekvenser. Det synes jeg er utrolig vigtigt. Og det er grundlaget for et moderne samfund, at vi kan nå danskerne på flere forskellige måder. Jeg mener ikke netradio og broadcastradio, at det er et enten eller. Det kommer til at leve og skal leve side om side. Vi skal nå danskerne på forskellige måder, og det er jo vigtigt for et moderne samfund, hvor vi har åben debat, hvor vi har kulturel mangfoldighed, og hvor vi har vel at mærke også et robust og trygt samfund. Det hele beredskabsmæssigt betyder jo også utrolig meget. Og så synes jeg, at man skal samarbejde på teknologi. Jeg synes, man skal, for det tager skyld også på net, i forhold til netradio, public service radiostationerne burde gå sammen med de kommercielle radiostationer, og så sige, jamen, hvorfor laver vi ikke for eksempel en fælles netplayer, ligesom man har gjort i Storbritannien. Så kan man tilgå, så kan lytterne tilgå kanalerne der, og så konkurrerer man jo så på indhold inden for playerens sfære. Og jeg tror, det er, fordi det er vigtigt at forholde sig til, at det er det her hav af netradiokanaler, som der bliver åbnet op for, og som kommer nu, der tror jeg, det er vigtigt, at man også sikrer dansk kulturel mangfoldighed og dansk indhold. Tor Arnbjørn, er der fra DR, er der muligheder eller samarbejder, som I overser, og som I virkelig burde tage fat på for at sikre, at radiomediet også er relevant i fremtiden? Nej, man kan sige, at vi har været i en situation, hvor SBS og så har heddet Discovery og skiftet ejer et par gange. Og nu kommer der en ny ejer, som tydeligvis vil meget mere med radio og er interesseret i meget mere mangfoldighed. Jeg var på en konference i torsdags, hvor jeg så deres nye ejer. De ejer jo også nogle kanaler i Norge og i Sverige, som de har købt samtidig med SBS. Og de giver udtryk for, at de vil mange flere kanaler, de vil meget mere digitalt, og de vil være meget mere offensive. Så jeg tror, en del af det, vi står og snakker om nu, vil i hvert fald komme fra dem. Altså hun stod med en planche og viste, hvordan de i Storbritannien har lavet en stribe af det, man kunne kalde nichekanaler, som er det, de har vokset på, og det er det, de kan se potentiale i. Så jeg tror, vi kommer til at se noget derfra. Jeg synes også, vi selv i DR stille og roligt har... Altså, det er ikke ret mange år siden, vi havde 3 bærende kanaler. Nu har vi altså 8, og vi har stille og roligt styrket dem for netop at give danskerne et bedre radiotilbud og give dem flere muligheder. Og det, når vi kan se, hvor det er, de søger hen, så er det også mod nicherne.
Så jeg tror, vi kommer til at se det, og jeg tror også det, som Jørgen siger med, at teknologien stille og roligt udjævner forskellen på det, vil være godt for radiomarkedet, fordi folk får mere at vælge imellem. Og det vil være det samme, som vi har set på tv, hvor det jo heller ikke er så mange år siden, at vi havde meget få kanaler, og nu er der en skov så stor, så ingen af os rigtig ved, hvor mange danske tv-kanaler der er mere. Og det er jo fint for forbrugerne, fordi de får noget, de er glade for. Så de radiokanaler, der rent faktisk vokser hos DR nu, hvad er det for nogle niche-kanaler? Jamen det er, altså det vi har kunne se, som er vokset det sidste års tid, det har været P5, som jo er målrettet folk på den anden side af 60, og som, som folk er virkelig glade for. Den vokser, P2 vokser, som jo også er det, man ville tidligere i hvert fald have kaldt en niche-kanal, og så er det P7, som er en popmusikkanal. Men det er helt tydeligt, at det er, folk søger ligesom de andre tilbud, og de skifter mere kanal, end de gjorde tidligere. Hvor tidligere var det sådan, at folk ligesom tændte for radioen, og hvis ikke der var noget, så slukkede det igen. Det er det selvfølgelig stadig. Men man, vi kan også se, at de af og til afsøger mulighederne for, hvad der er andre steder. Og det er det, vi kan se, der virker. Så, og det billede, du tegner altså af, at SBS, som er at dem, der har Nova og Pop FM og flere andre kanaler, de store kommercielle danske kanaler, at de har fået nye ejere nu, det er jo også det, der gør sig gældende i forhold til Radio 24/7. Altså, I har vel også fået nye ejere, som også er mere interesseret i radiomarkedet? Vi har helt sikkert fået nye ejere, og det er jo et stort belgisk medieselskab, som er store på kommerciel radio, og i øvrigt også store på kommerciel tv i Belgien. Så det bliver da spændende, og for det mener jeg, tror, at de forløbig koncentrerer sig om den papirforretning, de har købt, men jeg ved, at de interesserer sig meget for radio. Jeg kunne da sagtens forestille mig, eller jeg er helt sikker på, at de kommer til at kigge på, hvad muligheder er der i det danske radiomarked. Jeg ved så også fra det første møde, jeg har haft med dem, at de har vanskeligt ved at forstå dem, det der med, at staten giver et privat selskab penge til at drive radio, for det sidder de stadigvæk lige og prøver at få styr på. Men det er jo en, heldigvis, hvad jeg lige vil sige, en kulturelt god ting i Danmark, at staten i en erkendelse af, at der er kulturpolitik i det her, ikke bare mediepolitik, at der er noget, der hedder licens og public service, ikke? Hmm. Torben Lund Kusk fra FDM, når du kigger på det danske radiomarked og ser, hvordan det udvikler sig frem mod 2020, altså det er ikke ret mange år siden, at der stod FM-lytningen, den stod på ca. 90% af alt radiolytning. Nu er det kun 72% af alt radiolytning, der foregår på FM. Hvad tænker du i forhold til billytterne og bilbranchen der? Altså har I sovet, eller har bilbranchen sovet i timen og fuldstændig overset den udvikling, der var i gang? Problemstillingen er jo den, at det her med at skifte medie, man hører på i bilen, er noget vanskeligere, end det er på køkkenbordet. Og det gør, at bilproducenter, de er jo fra hele verden, kan man sige. Så vi har ingen bilproduktion i Danmark. Det betyder, hvad der udsker på det danske radiomarked. Det er jo ikke rigtig interessant for de verdensomspændende bilproducenter. Så de er afhængige af, jamen, hvad er det for nogle typer af sendeformater, man har rundt omkring i verden, hvor man sælger bilerne. Og det vi har set her er, at DAB Radio, som har eksisteret i en hel del år i Danmark, og vi har kunnet høre hjemme på køkkenbordet i adskillige år, jamen det var aldrig rigtig kommet igennem i de danske biler. Så vi har jo 2,3 millioner biler, hvor 99% af dem ikke har en DAB Radio, så trods for, at mange af os har haft en DAB Radio hjemme på køkkenbordet i de sidste 8-10 år. Ikke? Det gør, at den der mangfoldighed, den ser man bare ikke i bilen. Man er så småt begyndt at gøre det ved, at nogen så streamer fra internettet, men det har også sine begrænsninger, hvis vi alle sammen skulle til det. Så man kan sige, at teknologien har været begrænsende for den mangfoldighed, som vi så har haft i bilen. Og det er lidt ærgerligt, fordi det er omkring 17% af den samlede radiolytning, der sker i bilerne. Og jeg tror, det er sådan, alle, der kører bilen, hører jo radio. Så det er jo lidt ærgerligt, at vi ligesom er begrænset til FM i bilen på den måde, men det er bare meget vanskeligt at få lavet det her skift, også fordi en bil typisk har en levetid på 16 år, gennem den median levetiden på en bil i Danmark 16 år. Så det er svært at skifte lige radioen i den. Ikke? Men der er nogle specielle grunde til, at det ikke udvikler sig i Danmark også. Fordi hvis man kigger på England eller man kigger på Norge, så er det jo op mod 3/4 af de nye biler, der bliver solgt nu, som har en DAF-radio i sig. Så det handler faktisk også om en helt anden ting, nemlig at i Danmark har vi jo meget, meget høje bilafgifter. Som et af de få lande i verden, der vælger samfundet at trække 45 milliarder fra bilisterne ind for at finansiere samfundskassen. Og det fungerer altså også på den måde, at radioen, der sidder i bilen, den bliver også belagt med først 25% moms, og så 105 eller 180% afgift, afhængig af, hvor dyr bilen er. Så man kan sige, at lynhurtigt bliver en DAB-radio meget dyr. Og til med er det typisk sådan, at bilproducenterne, de laver sådan nogle pakker, udstyrspakker. Og mange gange er det kun den dyreste radio, kan man sige, man kan få et DAB-modul til, eller få en DAB-radio i. Det betyder, at det ikke er bare radioen, der skal købe ekstra. Det er sådan en helt udstyrspakke. Og på nogle biler kan vi jo se, at det koster måske lige pludselig 30.000, fordi du skal købe en større udstyrspakke, for at i det hele taget få DAB-radioen i. Hvor man kan se på andre markeder, hvor ikke der er bilafgifter på samme niveau, jamen der betaler du bare for selve DAB-elementet, kan man sige. Det er måske 1.000, max. 2.000 kroner, så har du en DAB-radio i. Men det kan let blive meget, meget dyrt i Danmark, fordi du
altså har det meget høje afgift og har den der tradition med, at du bundler udstyr. Men det må jo være en afgift, så er forholdsvis let at få fjernet. Altså, når du færdes på Christiansborgs gange, så må den være ret let at fjerne igen, fordi at, det er jo ikke noget, staten tjener penge på, at DAB-radio lige er brandbeskattet. Men desværre er radioen ikke engang det mest absurde tilfælde. Det er det sikkerhedsudstyr, der findes i biler. I dag er det også fuld afgift på sikkerhedsudstyr. En bil, der bremser selv, en bil, der holder øje med, at du ikke trækker uforudset over den forkerte vejbane. Nogle af de alvorligste bilulykker i Danmark kunne faktisk hindres, hvis man havde noget nyt sikkerhedsudstyr. Men det sikkerhedsudstyr er der også afgift på. Og når vi ikke engang kan få det handlet væk, kan man sige, så det her med radioen, det bliver sådan lidt en kuriositet. Det viser lidt om den rigiditet. Mange politikere opfatter bilafgifterne sådan lidt Pandoras boks. Man har sørget ikke lyst til at lette på låget, fordi man er bange for at bare blive upopulær. Dels fordi de bilejere, der har en bil, der måske risikerer at tage penge, hvis man laver om på det. Og så også, hvad er det lige for en løsning, man skal have, hvis man både skal tilse noget med noget miljø og noget budgetneutralitet og noget sikkerhed. Så den er altså gået på omgang fra regering til regering. Nu har vi lige haft en regering, der ellers havde det i deres regeringsgrundlag, at man vil lave om på bilafgifterne. Det er ikke sket. Nu kommer der en ny regering til. Vi kæmper videre. Men at få DAB-radioen ind som et element at sige, at den skal afgiftsfritages, det vi tænker, det er en større reform, der skal til, hvor vi skal helt væk fra at beskatte i værdien af bilen, og især for at kigge på nogle tekniske parametre, hvor miljørigtig er bilen og sikker den. Jørgen Arbo-Bær, du står og nikker, at du i den kommende valgperiode vil du så kæmpe for mindre bilafgift på DAB-radioen. Jeg skal nok starte med at sige, at jeg er hverken skatteordfører eller miljøordfører. Så jeg tror ikke, jeg kan svare på det. Men jeg kender jo godt med det der med sikkerhedsudstyr, og det har vi jo også snakket om. Så det tror jeg, der kan ske noget med i hvert fald. Et spørgsmål er, om der kommer en ny rød regering, eller om der kommer en blå regering. Det betyder meget for, hvad der sker på det. Fordi uanset hvad, så koster det koster jo penge i statskassen, hvis der er nogle afgifter, der skal falde væk. Og det tror jeg ikke er den måde, vi skal gøre det på, fordi så skal der komme nogle, altså man kan sige, i godshånd, nye afgifter til at afløse de gamle. Men det, sagen er jo her, der kommer ikke nogen afgifter ind. Nej, det er derfor, vi jo gav regeringen ret i, at selvfølgelig skulle man sørge for, at selvfølgelig skal de bortfalde dem der, fordi det handler om sikkerhed. Selvom det er bilister, jeg går også ind for, bilisterne skal jo også være her i dagens Danmark. Så det synes jeg er fint nok. Men som udgangspunkt synes jeg, at vi skal gøre mere for, at vi virkelig, når vi nu snakker om radioer, så er det vigtigt, at vi får afløst de gamle FM-radioer i bilerne med DAB-radioer. Og i England har de jo prøvet at lave en aftale med bilproducenterne for at sørge for, at der kommer DAB-radioer med. Jeg tror, vi skal prøve at komme ind på noget andet også i Danmark, sådan så at de nye biler kommer med DAB-radioer, sådan så at vi kan udskifte FM-båndet med DAB-båndet. Men der er vel ingen tvivl om, at alle ligesom er positivt stemt over for at lave alle mulige aftaler med bilfabrikanterne, men at lige nu så er det den her brandbeskatning af DAB-radio som en luksusgode, som faktisk gør, at ja, husk på, altså hvis folk køber en bil til 250.000, så er det 1.000 kroner for en DAB-radio. Er ikke så mange penge i forhold til de 250.000. Tom Lund Kusk, FDM? Ja, rent faktisk så hovedparten af de biler, der bliver solgt til private i Danmark, er jo biler, der koster omkring 100.000. Og for dem kan det godt være en eller anden udslagsgivende faktor, at man skal måske 5.000 for ekstra for en radio i bilen. Og så er der også det her element i det, at man kan sige, at bilproducenterne, de trækker på flere heste. Vi kan se, at nogle af bilproducenterne tror faktisk på, at man skal til at streame via internettet til bilerne. Andre tænker på den her DAB-løsning. De tredje tænker, at FM lever stadigvæk. Så spørgsmålet er ikke også, om vi skal tænke sådan en fleksibilitet. Og så er der også det her med, at det vil være rigtig, rigtig fint at få DAB ind i de nye biler. Og det synes vi i FDM også, det opfordrer vi også folk til at få undersøgt, hvis det kan lade sig gøre i deres bil, til at få det installeret. For det er rigtig svært at få det ind bagefter. Problemstillingen med en bil er nemlig den, at en DAB-antenne er meget anderledes end en FM-antenne. Så hvis man skal sådan retrofitte en DAB-radio ind i en bil, og det skal gøres ordentligt, og man skal have en rigtig antenne i bilen, så kræver det faktisk en temmelig stor adskillelse af for eksempel taget i bilen for at få lagt en ny antenne ind. Og så taler vi lige pludselig måske 5-6.000 kroner for at få installeret en radio plus radioens pris. Så det er jo prohibitivt dyrt. Vi regner ud, at det vil være et 2-siffret milliardbeløb, hvis samtlige 2,3 millioner biler i Danmark skulle have en DAB-radio ordentligt installeret. Men udfordringen er jo bare, at lytningen på FM falder. Altså, at den faktisk nu er nede på de her 72% af radiolytningen, som ligger på FM, og man kan sige, og den er faldet stødt. Det er jo en gammeldags måling, altså, fordi i de sidste mange år er radiolytningen faldet. Ja, en lille bitte smule. Nej, jeg taler om lytning på FM. Ja, men generelt lytning, men den går jo andre steder hen. Altså, der sker jo en helt anden måde at bruge radio på, som vi slet ikke har talt om endnu. Det er jo, at i stigende grad opfører radiolyttere sig ligesom alle andre. Vi vil det, vi vil, når vi vil, og hvor vi vil. Og det vil sige, hele podcastdelen er tidsforskudt lytning.
er jo det, at både vi og DR ser stor vækst, fordi man som forbruger, altså det, vi vil jo heller ikke finde os i, at en butik er lukket kl. 4 i dag, altså den skal jo være åben, når vi vil handle ind, og på samme måde vil vi høre det radioprogram, vi vil høre, når det skal være der. Så det der med radio, og det er et problem, at FM-lytning falder, det er jeg ikke sikker på, det er, for jeg tror, det skjuler nogle andre bevægelser nedenunder, som vi i løbet af et par år bliver bedre til at monitorere, ikke? Jamen jeg synes heller ikke, det er et problem, at FM-lytningen falder. Jeg synes tværtimod, det viser, at hvis man begynder at give folk noget indhold, som de gerne vil have, så skal de nok finde måder. Og så ved jeg godt, at det kan være lidt besværligt, men folk begynder jo at sidde og koble deres mobiltelefoner til deres bilradio og alt muligt andet for at få de der løsninger. Så at det handler i sidste ende om, at indholdet skal være attraktivt nok, og som Jørgen siger, vi skal stille det til rådighed, steder, hvor folk kan få fat i det, så skal det nok løse sig stille og roligt, tror jeg. Altså jeg tror, vi er lige nu i en transitionsperiode, hvor det er super svært at se, hvor det hele ender, fordi de der computere i bilerne er også noget, som vi bliver nødt til at se i øjnene. Altså hvis man kigger ind i sådan en Tesla, så ligner det jo en gammel rumflyver eller et eller andet, ikke? Altså, der kommer nok ikke til at være en radio i dem, og hvad er det så for en måde, folk... Men det kræver jo i sidste ende, at vi laver noget indhold, som folk synes er interessant, ellers så forsvinder vi ud af de der biler. Torben, vi har prøvet at give et bud på, hvordan radiolytningen den ser ud efter den her næste regeringsperiode, så hvordan ser det danske radiomarked ud om 4 år, når der igen skal være valg, med alt taget i mente. Vi har fået flere landsdækkende frekvenser, vi har fået flere regionale frekvenser, der er kommet nye ejere for SBS, og der er kommet nye ejere for Radio 24/7. Så hvordan tror du, at radiomarkedet ser ud om 4 år? Det er svært. Jeg tror grundlæggende vil folk blive ved med i nogle år fremover, og måske i virkeligheden lang tid, at lytte til Flow Radio, altså til kanaler på radio. Jeg tror ikke, den der tidsforskudte lytning eksploderer. Jeg tror, det er to forskellige lyttesituationer. Og den der funktion af at understøtte folks liv, og være med dem i deres dagligdag, som radio har, og som radio har for rigtig mange mennesker, om det er, når man står op om morgenen og skal klædes på til dagen, eller om det er, når man sidder på sit arbejde, eller hvornår det er, den tror jeg vil blive ved med at være der, og det tror jeg vil være langt, langt hoveddelen af lytningen. Så kan det godt være noget af det fordeler sig på nogle flere nicher, end vi ser i dag, og nogle lidt mindre kanaler, så vi får, og det vil jeg tro, der sker i det over de næste 4 år, at vi får flere kanaler at vælge mellem, og lytterne vil blive i nogle lidt mindre fællesskaber, end de der meget store kanaler, vi har haft indtil nu. Men hvor de løber hen af, det synes jeg er svært at sige noget om. Lars Kirkegaard. Jamen det er sådan, i forhold til det her med at stille indholdet til rådighed, altså det skal jo, altså jeg tror, 2020, der vil det være transparent, hvad for en platform man modtager det over. Altså det handler jo om indholdet, altså mange bilradioer i dag, der starter det med, at du skal vælge platform, ikke? Du skal have det, vil du høre FM, vil du høre DAB, og så kan du så begynde at vælge din station derfra. Det skal være fuldstændig omvendt. Det skal være transparent, om du kører på FM, om du kører på DAB, eller om du kører på nettet. Og der er jo også en spændende teknologisk udvikling i forhold til de her hybridløsninger, som kombinerer de her teknologier, alt efter hvor, om du er i bevægelse, eller om du er i en stationær situation. Det ene udelukker ikke det andet. Det synes jeg er vigtigt at have med, men altså for endelig få fjernet de her åbenlyse barriere, der er på noget, som alligevel ikke bidrager til statskassen, nemlig en beskatning af en DAB-radio som luksusgode. Det er jo helt hen i vejret. Jørgen Ramskov. Jamen, meget, meget enig med Thor. Altså, Flow Radio bliver ved med at eksistere om morgenen og om eftermiddagen, der hvor vi bevæger os, og sikkert også i en masse andre situationer. Der er jo, man skal jo huske, hver gang man skriger dommedag over et medie. Der er jo aldrig et nyt medie, der har kvalt det gamle. De kommer til at eksistere ved siden af hinanden. Da TV kom, sagde man også, at nu holder folk op med at høre radio. Og da radio kom, sagde man, at bogen dør. Så radio fortsætter, og Flow fortsætter. Men jeg tror, at den store vækst kommer til at ligge på podcast. Og det er ikke fordi, at det er noget særligt radiomæssigt, det er jo bare den måde, vi generelt forbruger på. Det er jo det samme billede, man ser på tv, hvor vi vil, hvornår vi vil. Ikke? Så tror jeg, der kommer til at ske noget andet sjovt, og det er jo, at jeg tror, at radiobegrebet om 4 år er meget anderledes, for jeg tror, at de fleste radiostationer om 4 år også er tv-stationer. Jeg tror, det hedder visual radio, når vi er rundt og hører begavede mennesker snakke om fremtiden. Det er jo, at vores lyst til at se billeder er så kolossal, at der skal være billede på, også selvom det bare er en relativ morgentræt vært, der sidder og taler. Vi kan jo tydeligt se det på de sociale medier. Hvis vi har et indslag, vi vil have delt på de sociale medier, og der ikke er et billede på, så falder det simpelthen dødt til jorden. Hvis der er et billede, det behøver ikke at have nogen særlig høj kvalitet, det kan ovenikøbet være vendt forkert, men hvis der er et billede, så kan det deles. Og det tror jeg, at radio bliver tv, og så, det tror jeg også, vi kommer til at se. Og så er der selvfølgelig et sikkert gæt, der er meget mere at vælge imellem. Nogle andre må så vurdere, om det er godt, det der er at vælge imellem, men der er meget mere at vælge imellem.
Tak til Tor Arnbjørn fra DR, til Jørgen Ramskov fra Radio 24/7, Torben Lukusk fra FDM, Jørgen Arbo Bær fra Enhedslisten og Lars Kirkegaard. Giv dem en hånd.